store bedrifter, så er der et sted, hvor det halter for ham. Han har altså haft svært ved at finde ud af det der med at have to identiteter. Og der kunne Superman lære noget af jer. Og den superkraft, den har I. På næsten daglig basis, så formår I at skifte rolle flere gange. Fra superstuderende på læsesalen til superatleter på træningsbanerne og tilbage igen. Og I behøver ikke engang en telefonboks for at skifte fra den ene rolle til den anden. Godt nok kæmper I ikke mod internationale superskurke, selvom der nok nogen, der synes, at det er den rolle, fremgangsreformen har. Men I er alle sammen levende beviser på, hvor langt man kan komme med selvdisciplin, dedikation og hårdt arbejde. Og så lige lidt mere hårdt arbejde. Og derfor skal I vide, at Aarhus Universitet er stolt af jer. Når I rejser ud og deltager i store internationale konkurrencer, så er I nemlig ikke bare ambassadører for jeres land, I er også uddannelsesambassadører. I har bevist, at man ikke behøver at vælge mellem uddannelse og elitesport. I beviser, at selv i en travl hverdag med stram fokus på træning og konkurrence, så er det vigtigt at være nysgerrig på verden, at opsøge ny viden og fordybe sig i sin faglighed. Og det fortjener en stor respekt i sig selv. At I så oven i købet har kunnet vinde medaljer i jeres sportsgrene, det er jo bare en enorm præstation. Jeg ved ikke, om Superman nogensinde kunne tage en universitetsuddannelse ved siden af, men jeg kan da sige, at hvis han havde haft jeres disciplinarbejdsomhed, så kunne han i hvert fald være nået langt i verden. Så det er en stor ære og på hele Aarhus Universitets vegne at sige et stort tillykke og tak for indsatsen. Og som en lille symbolsk gave,